Jeg hedder Omar. Jeg er organisationsbestyrelsesmedlem i AKV København. Og jeg bor i det boligkoncept, der hedder Almen Bolig Plus. AKV København er nogle af dem, der er gået forrest i at prøve at forberede sig på fremtiden. Og med den nye handleplan, der har vi sat nogle retningslinjer for, hvordan vi er i stand til at leve op til de nye krav og forventninger, der er både fra regeringsside, men også for at sikre, at vores beboere og vores afdelinger og vores medarbejdere sørger for at have et godt arbejdsmiljø, at have noget vedvarende bæredygtighed og passe på huslejen. Og det er enormt spændende at være en del af den proces. Et af de tiltag, vi har i vores handleplan, det er bedre økonomisk planlægning. Og det går i korte træk ud på at sikre, at vi er økonomisk stabile. Vi skal sikre, at vores beboere ikke oplever de her forskellige spring i huslejen fra det ene år til det andet. Og det gør man ved at planlægge lidt langsigtet og undgå for mange uforudsete udgifter. Det man i den her branche kalder for at flytte penge fra den ene konto til den anden, fra 115 til 116. Det handler også om at have et korrekt hensættelsesniveau, sådan så at man, når man skal i gang med de store opgaver, renovere tag eller skifte facade, så kommer det ikke som en overraskelse, og det kommer ikke til at påvirke huslejen, fordi det er noget, man har planlagt med de sidste mange år. Vi fra AKB København har fået stillet krav fra regeringens side om at spare 23 millioner kroner inden år 2020. Og en af de måder, vi har valgt at løse den opgave på, det er ved at inddrage vores beboere, inddrage vores afdelingsbestyrelse, så vi får de bedst mulige input for at kunne sørge for, at tingene kører i den rigtige retning og inddrage vores beboere. Vi har derfor afholdt flere temadage og strategidage, hvor vi har fået rigtig mange gode input fra vores beboere og fra vores afdelingsbestyrelser og fra vores driftspersonale også. Og det har givet anledning til den her handleplan, og det synes vi har været taget særdeles vellykket.